Så, nu går vi videre ud og spørger. Det er Morten. Goddag, Morten. Goddag. Ja. Ja, Morten. Ja, jeg kvæler dig. Det vil lige være meget mere tyk. Og her er Tue og Tusse. Det er sjovt. Det er faktisk det bedste. Det er den bedste stavist i hele verden. Ja, ja. Det er fordi, det er mig, der har lavet den. Ja. Du har selv lavet vittigheden? Ja. Jamen, det skulle man ikke tro. Altså, Næh. så god den var. Men det er fordi, jeg er en meget vittig tusse. Ja. Ja. Ingen tvivl om det. Ja. Nu er jeg jo ikke den, der sætter mig selv højt, men det gør jeg alligevel. Ja. Ja. Nå. Nu må jeg videre til den næste. Ja. Og her har vi. Det er jo Rotte. Goddag, Rotte. Goddag. Og jeg har altså, det er med vilje, at jeg sådan undgår det lidt, for jeg har altså fået rigeligt at sige, du larmer. Nej. Jeg prøver at sige det pænt, ikke? Jeg prøver bare at gå væk. Larmer mig. Det er jo ikke sådan ment, jo. Altså, jeg synes bare, måske nogle gange, Jeg kan ikke mere. Nej. Du skal da ikke slå, mand. Tal pænt, ellers så bliver jeg. Og så går han bare fra mig. Ja, nu er jeg. Nå, ja, vi må videre. Har vi ellers så har vi herovre. Ja. Goddag, herr betjent. Goddag. Goddag. Prøv at høre her, Tusse. Ja. Du ved godt, du ikke skal komme rendende sådan, mens der vi andre vil klæde om. Altså, virkelig ikke. Ja, det gør jeg da heller ikke. Altså, Tusse, Ja. du skal ikke, altså, du skal simpelthen ikke komme her, og du er alt for tæt på mig. Jeg kan ikke, altså, Tusse. Ja. Ja. Lad være, Hvad? ellers så bliver du sat i spil igen. Er du med? Ja, kan du så gå ud i dit omklædningsrum og holde dig for dig selv? Han truer mig med bål og brand. Forsvind, Tusse. Tusse, forsvind. Ja, jeg går. Nu fortsætter vi vores rundtur til at se, hvad der sker herovre ved bordet. Goddag alle sammen. Det er jo mig. Eller, det er mig, der er mig. Men, Nej, det er mig, der er mig. Nej, det er mig, der er mig. goddag. Vi har alle sammen. Sødt er det, at han nu så så kysser mig. Ja, det var en meget mærkelig oplevelse. Ja, hvad har vi herovre? Herovre på den anden side. Goddag, herr betjent. Goddag. Ja. Jeg synes, de var meget ondt ved mig. Ja, meget. Jamen, jeg står jo bare og passer mig selv. Og så bliver jeg slæbt af med. Johnny? Ja. Nå. Hvor står den henne? Ja. Meget uretfærdigt. Ja. Nå. Vi må videre. Hvad har vi ellers? Vi kan... Ja, tusser på tur. Tusser på tur. Tusser på tur. Det er jo... Det er kaniner. Goddag, kaninmor. Goddag. Goddag, bliver der sagt. Ej, jeg vil godt frabede mig alle de overarbejdstimer til min mand. Hvem skal så stryge mine skjorter? Jamen,
får mine guldrødder. Jamen, Om jeg så må bede. jamen, Hvor er det typisk, Tussel. jamen, det kan de da godt selv. Ikke? Nej, skal jeg stryge, mens du så tager sig af lukkerne? Ja, typisk, siger jeg bare. Typisk. Kan de ikke se tegnefilm eller noget? Til tegnefilm i hulen. Ja, Ungerne? Ja. Nej, ja. det bliver de dumme af. Må jeg godt sige godt? I er over i den røde jakke og den grønne. Så, goddag, så, Dejligt goddag. at se dem igen her. Ja, tak. Ja, her Tusse. Ja. Og de ser ud til at have det godt. Ja, jeg har det dejligt. Ja. Strålende. Strålende. Undskyld her, Tusse, men er du træder ind i min karma. Er du sød? Må vi blive fri for det tidspunkt? Du skal hjem og stryge skjorter. Hvem skal stryge skjorter? Du skal hjem og stryge skjorter og koge guldrødder. Nej. Tusse, styr dem, Tusse. Så. Ja, vi skal... Nu må du vælge. Er det ham eller mig? Ja, så har jeg valgt. Typisk, siger jeg bare. Jeg er ulykkelig. Jeg er ulykkelig. Ved du hvad? Ikke pille. En distance. Distance, så. Ja. Nå, vi har ikke tid til det her. Vi må videre. Ja. Goddag. Ja. Det er dem, der spiller dette her sådan, instrument. Ja. Ikke? Jeg spiller fløjte, ja. Ja. Det er også udmærket. Det er jeg tilfreds med. Ja, det er det. Ja. De er så fine. Du er meget kærlig, var. Ja, kærlig tusser. Sådan er det jo. Ja. Og sidst, men ikke mindst. Goddag, Sissel med nissehuer. Goddag, Tusse. Ja, goddag. Må man få et kys? Du har dårlig ånd. Nej, Tusse. Jeg er overvældet. Nu vil jeg gå, men historien fortsætter en anden god gang. Farvel.